Morten, du har haft lidt tid til at fordøje kampen. Hvilke følelser står du med oven på den? En uh, god træningskamp i et højt tempo mod en rigtig dygtig modstander, specielt i første halvleg, men vi får arbejdet med vores defensive organisation og får, får virkelig testet den af, og drengene har vist uh, god karakter og ind, ind i midterforsvaret og på midt. og på kæmpet for sagerne. Så uh, overordnet et godt indtryk. Nu siger du en god modstander. Vidste du noget om det på forhånd? Overhovedet ikke. Altså det, er jo, det er jo svært at, med de her testkampe hernede, for vi ved jo ikke noget om den armenske Superliga overhovedet, eller hvad de kommer med, og hvor stor et trup har de med, og sådan nogle ting. Så det er jo det er lidt svært at dosere efter, eller planlægge efter. Øh, men jeg synes, vi, vi kommer godt igennem. Du var lige kort ind på et tryk mod øh, forsvaret. Det var især i første halvleg der øh, var tryk dernede på. Hvad oplevede du der? Jeg oplevede en, øh, et, et der havde svært ved faktisk at ligge et ordentligt første pres, og øh, det, det, gjorde, at vi blev spillet lidt tynde, specielt i vores venstre og forsvarsside de første 25 minutter øh, specielt. Øh, jeg synes dog, at, at vi får jo holdt dem fra de helt store. Frederik har en enkelt, han griber, og så har de et par stykker, de sparker udenom, men det er jo, det er jo stor kredit til vores to midterforsvar og, og vores sekser i dag, som virkelig... Øh, for at lukke tingene godt ned, øh, og kommer i vejen for mange afslutninger. Øh, det, det synes jeg bare, var meget positivt at se. Øh, og men, så må man må jo også sige, at vi har et par stykker, der laver for mange individuelle situationer, hvor man kan sige, der, der er lidt for stor usammenhæng i vores hold, når det, når det foregår på den måde. Men øh, det, det tager vi med, og det er noget af det, vi skal arbejde med her resten af ugen også. Så det er alt andet lige positivt, at der begås øh, også nogle organisatoriske fejl, så vi kan i det og arbejde ud for de fejl. Og der bliver prikket tre mål ind i dag. Hvad tænker du om ja, kynismen og selve målene? Jeg synes, vi har rigeligt med chancer og rigeligt med omstillingsmuligheder igen til at, at, kunne lave flere mål. Jeg synes dog, at forskellen her, det er, at det kommer lidt ud af, at de bruger så mange spillere fremme på, på banen, og deres defensive organisation var heller ikke ret god, men de var godt nok teknisk dygtige. Så jeg synes godt, at vi kunne have lavet flere mål, og vi får spillet nogle store chancer ved at både 3 mod 4 offensivt og nogle indlæg, der ikke rammer op. Og der, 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 synes jeg, at vi skal være skarpere. Jeg synes så, at der bliver lavet et par flotte mål, specielt det andet og det tredje. Det første er jo på straffe, og det, den skal jo sparkes ind, men det blev den også. Det andet mål er rigtig flot, og det, det synes jeg, at folk skal gå ind og se. Der er et par stykker, der må forlade banen i dag med øh, det, der ligner et par skavanker. Hvad er status på dem? Ja, det er et godt spørgsmål. Uh, nu er det jo kun lige et par timer siden, vi spillede. Uh, jeg tror ikke, det er så slemt. Det er et par vride i anklerne. Uh, og, og vi tog dem ud og skånede dem også, uh, så der ikke kommer noget mere unødvendigt slid på dem. Uh, så jeg tror, jeg tror ikke, at det er så slemt, hverken med Rune eller med Mikkel. Og det resulterede ja, blandt andet i, at der kom en del udskiftninger i dag. Øh, mange ben, der kom i spil. Var det plan fra starten af? Øh, nej, det var det ikke. Øh, men sådan som det er skrevet frem, og vi kommer foran 3-0, der øh, er det også vigtigt, at, at vi får set nogen anden. Og, øh, og også at vi får passet lidt på, fordi tempo, tempoet var rigtig højt i kampen, og mange fik spillet 70 minutter, det var øh, det var ganske fint for os.